Sådan laver du en journal i Vetpa. Når du har oprettet dig, vælger du tilføj ind under dine journaler. Indtast patientens navn, alder og køn direkte i feltet, eller dikter dem ved starten af din optagelse. Lad optagelsen køre under hele konsultationen og tryk stop, når du er færdig. Vælg en journalskabelon og tryk på tryllestaven for at danne journalen. Du kan altid ændre skabelonvalg senere. Du kan rette i din journal ved at starte en ny optagelse og diktere dine ændringer eller tilføjelser, mens du læser journalen igennem. Stop optagelsen og klik på ikonet for at få rettelserne med. Selve transkriptionen skal ikke gennemlæses eller rettes. Du kan også skrive direkte i journalteksten. Når du er færdig, klik der på godkend og kopier, og herefter kan teksten sættes direkte ind i dit journalsystem. Nu kan der laves en ejerinstruks ud fra din journaltekst. Det gøres ved at klikke på opsummer i bunden af det sidste tekstfelt. Læs den igennem og klik på kopier og sæt den ind i journalsystemet eller direkte i en mail til ejer. Herefter kan du klikke på ny journal for at starte på den næste. Vi håber, at Vetpa kan være med til at lave en masse journaler for dig.